Jeg hedder Jakob Hunesø. Jeg er billedkunstner. Jeg gik på Kunstakademiet for, ja, det er snart 20 år siden. Jeg har lavet en udstilling her på Viborg Kunsthal, som hedder Bricolage. Bricolage, det er et udtryk i kunsten, hvor man bruger de ting, man har umiddelbart tilgængelige i ens nære omgivelser. Siden jeg tog afgang fra Kunstakademiet, har jeg arbejdet med at bruge hverdagsobjekter i mine opstillinger. Da jeg første gang begyndte at arbejde på den her måde, der tog jeg en golfbold og satte fast på et gelænder og tog et billede af det. Og da jeg fik fremkaldt det billede, så blev jeg meget overrasket over, hvor godt det virkede, at det så ud, som om den golfbold kom susende ned ad gelænderet. Og der slog det mig, at der skal ikke ret meget til. Jeg kan med ret simple midler skabe nogle billeder, som ligger ud over det sædvanlige. Og det tror jeg blev et dogme for mig. Jeg tror, at der ligger en særlig styrke i, at det her, det er lavet i virkeligheden. Og jeg tror, at når du kigger på det, og du har det i baghovedet, selvom du ikke helt kan regne ud, hvordan at det er blevet sådan, så tror jeg, at det vil tale til dig på en anden måde, end hvis du vidste, at det var computermanipuleret. Jamen, her står vi ved billedet, som hedder køkkenrulle og lampeskærm. Der var bare noget i tanken om at få de to ting til at blive til én ting, som jeg godt kunne lide. Så et billede starter egentlig med, at jeg finder et objekt, som jeg på en eller anden måde kaster min kærlighed på. Og så har jeg sådan en samling af objekter, som jeg gerne vil arbejde med. Og i mange af mine billeder, så handler det om at tilstræbe det perfekte så godt som muligt. Men når man så går tæt på, så kan man godt se, at det alligevel ikke er det samme, den er lavet af. Man kan godt fornemme heroppe, at det er en køkkenrulle, og man kan også godt se syningerne i lampeskærmen her. Men når man står lidt på afstand, ligner det lidt en køkkenrulle, som bare er lidt tyk forneden. Altså, det er så usandsynligt at kombinere de to ting, som ligger meget langt fra hinanden. Og det er det absurde, og det er sådan noget nyt kan opstå, tror jeg, når man laver en kobling, der er så usandsynlig og så mærkelig. I fotokunstudstillinger, hvor der kun er vægting, der kan det blive meget at gå og kigge på væggen fra det ene billede til det andet billede. Og det vil jeg gerne prøve. Jeg har bedt en dansk designer, der hedder Kasper Køster, om at lave nogle sidemøbler til udstillingen. Hans måde at gå til design på mindede om min måde at gå til kunst på. På bænken er der sådan et højglanspoleret flade inde i midten. Og Kasper siger, at det minder lidt om glasset på et fotografi. Det, som Kasper så også fandt på, det var, at han ville designe rammerne til billederne, så der var en klar forbindelse mellem fotografierne og møblerne. Så de lavede de samme træ, som er noget overskudstræ fra en møbelproduktion. Og derfor har det også et bæredygtigt element. Det giver mig en glæde at være opmærksom på de ting, der er i vores verden, og det tror jeg også godt, at andre mennesker kan få den. I stedet for at sige, jamen den her vandkande, den har jeg brugt i 15 år, nu kigger jeg på den vandkande igen, og så siger, hvordan er formen, hvad er det for en farve, minder den mig om noget, har den sådan, kunne det ligne en svane lidt, eller en fugl, eller det handler sådan set ordnet bare med at se med et nysgerrigt blik. Prøv at vaske tavlen lidt ren, og så se på tingene med friske øjne. Altså det kunne jeg godt tænke mig at give folk den lyst.